Jeg skal følge op på en hel masse. Lige tjekke kalender og lige tjekke e-mail, og så har vi så de unge mennesker også, som vi lige skal have styr på. Opholdsdag Kalles hus, det er Kalle. Dagen begynder travlt hos Khaled Miari. Det bliver værd at være, bare vent. For lederne af opholdsstedet Kalles hus står aftaler, møder og telefonopkald i kø. Ja, lige et øjeblik, vent. 2 sekunder. Et tempo, der vil give de fleste sved på panden, men når man har ADHD, er virkeligheden ofte en anden. Jeg navigerer bedst i kaos. Altså når der er travlt, og der sker noget hele tiden, så er jeg på. Men selv for Khaled kan der være for mange bolde i luften. Det er simpelthen bare løgn, det der. Så bliver jeg bare smidt ud. Det gider jeg ikke, det der. Jeg sætter ting i gang, jeg har dynamik, og jeg er innovativ, jeg har mange andre talenter, men jeg er ikke struktureret. Jeg kunne ikke koncentrere mig. Jeg havde svært ved at følge med. Jeg havde også problemer med temperament. Forholdsvis store problemer med det. Det der med at holde styr på sig selv og løse konflikter på mit arbejde som pædagog, det kunne godt samtidig ende i noget kaos. Det ting bliver væk fra mig. Jeg er enormt glemsom. De symptomer, der kan være på ADHD, kan være vidt forskellige faktisk. ADHD, er man klar over, handler meget om hjernens evne til at regulere blandt andet ens energi og ens opmærksomhed. Og det kan komme til udtryk faktisk på rigtig mange forskellige måder. Så godt. På opholdsstedet Kalles hus hjælper Khaled Miari og hans kolleger sårbare unge til et bedre liv og en bedre fremtid. Ser frisk ud i dag. Vi ses. God dag. Streetwise hilsner, knallerter, der bliver renoveret, og omsorg og opmærksomhed. Alt sammen en del af hverdagen i Kalles hus, der bliver drevet efter et klart princip. Det er, hvor der er varme, er der vækst. Væksten handler ikke om materielle goder, men om de mange unge, Khaled har hjulpet til et langt mere positivt liv. Der er selvfølgelig flere billeder, men det vil følge jo hele huset, hvis vi skal sætte dem op. Status. Jeg har snakket med tilsyn. Khaled kender alt til at arbejde med personlige udfordringer. Hans egen ADHD gør, at hans vilje og energi ikke altid rækker. Altså, det var lige før, jeg kom for sent til mit eget bryllup. Altså, det er sgu lige før, det har været meget slemt. ايش اخلص انت؟ نحدد وقت تاني يعني نشوف لك وقت نشوف يوم تاني. En vigtig aftale er blevet misset. Jeg skulle have fortalt familien åbenbart om det møde i Nyborg i dag. Men når man har ansvaret for andre mennesker, er det vigtigt at bruge de værktøjer, der kan hjælpe. Så går vi ind og ser, hvad har vi ellers af aftaler. En online-kalender og hjælp fra betroede medarbejdere er blandt de metoder, der har virket for Khaled. Skriv ned. Eventuelt sende en sms til mig selv. Altså, det gør jeg også nogle gange. Jeg sender en sms til mig selv. Det hjælper mig. Det hjælper mig rigtig meget. Når der er mange ting, som jeg ligesom skal igennem en dag, så er jeg nødt til at skrive en liste for krydset af, når jeg har gjort noget, og så få hjælp. Og der har jeg faktisk en whiteboard-tavle hjemme i vores køkken, hvor jeg skriver, hvad jeg skal hver eneste dag. Jeg kan sætte min kalender til at ringe kl. 15 i morgen, fordi jeg skal huske til tandlæge kl. 16. Ikke? Først og fremmest er forståelsen uhyre vigtigt. Det er ligesom at man skal vide, hvis man har et brækket ben, at man ikke skal ud og spille fodbold, man skal ligge i ro, så er det rigtig vigtigt at vide, når man har opmærksomhedsvanskeligheder, hvad der er godt for en at gøre, og hvad der kan være skidt for en at gøre. Så forståelsen er rigtig vigtigt. Og så vil jeg måske typisk snakke med dig om, hvornår synes du, at dine opmærksomhedsvanskeligheder bremser dig, eller er et handicap for dig i din hverdag, for folk har forskellige liv. Og så kan vi jo snakke om, hvad kan det være om morgenen, når du står op, og det kan være svært, kan det være om aftenen, kan det være i skolen, kan det være på arbejde, eller hvordan og ledes. Endnu et møde er tikket ind i kalenderen, men de mange pligter tynger ikke Khaled, så længe han er sin egen chef. Min ADHD, den kan vendes til det positive. Jeg er min egen herre. Det betyder rigtig meget for mig. Opholdsstedet, hestekræfterne under køleren og en uddannelse er ikke noget, der er kommet dumpende ned i hænderne på Khaled. Men det var faktisk her, jeg har sovet. Jeg har faktisk boet omkring ved skinnerne her med en papkasse. I dag er det svært for ham at fatte, at han for 20 år siden ramte samfundets bund lige her. Det var her sådan den værste tid af mit liv var som misbruger, kan man sige sådan der. Vejen tilbage til livet skete med hjælp fra mange, og ikke mindst gjorde det en stor forskel for Khaled, da han fik konstateret, at han havde ADHD. Man skal tage fat i de hænder, der bliver strukket for en, og man tager fat i de muligheder, der er, og man indser, at
Der er nogle ting, jeg kan, men der er nogle ting, jeg ikke kan. Og hvordan arbejder med de forskellige ting også, så kan man faktisk nå rigtig langt. Når det kan lade sig gøre for mig, så kan det også lade sig gøre for andre. Jeg har ikke fået en skid foræret. Ingenting. Jeg tager nemmere på tingene. Jeg lader mig ikke sådan slå ud af udfordringer i dag. Jeg går fremtiden i møde med håb i stedet for frygt. Jeg bliver mere glad for mig selv og for de omgivelser, jeg befinder mig i. Husk at smide jeres skodder i askeværet, ikke også? Khaleds arbejdsdag er langt fra slut og går ofte fra tidlig morgen til sen aften. Vi skal have alle det her værktøj ud. Og når roen skal sænke sig og give fornyet overskud, Altså, jeg skulle finde noget, som giver mig ro. så samler han tankerne her. Jeg siger ikke, at alle folk skal være havemænd. Man kan også finde ro ved at rode med en knallert, eller man kan finde ro ved at rode med en cykel eller et eller andet. Men det her, det er min opskrift i hvert fald.